et Theodor, der er ude at cykle på sin første skoledag. Ja, jeg ved, du ser det, og du kan finde mig. Jeg har også skole. Ja, du har været oppe ved ulveungerne, har du? Så bliver 5 år, må jeg ikke så ikke komme i skole. Ja, det gør du. Det er den 9. august 2006, og Theodor er 5 år, og nu kommer han kørende på cykel. Åh! Der sker ikke noget. Jo, der sker. Gør det ondt?